Kig op! Det vi skal have herude. Jeg har også gjort. Han lavede alt mange hurtigt hjemmefester. Kom nu! Godt presset. Bliv nu ved! Vi spiller stadig fordel, kom nu. Vi spiller stadig fordel, kom nu. Så får man linet op. Moi je joue ça, Sådan der! Det er så ondt, mand. Mec, imagine comme ils sont grands, mec. Vous payez pour la bière? Quoi? Vous payez pour la bière ici? Ouais. Il parle beaucoup, j'ai acheté, je les ai pas vus. Quoi? Il parle beaucoup, j'ai pris des bières, je les ai pas vus payer, c'est pour ça. Mais je crois qu'il paye ma voix le prix. Wow, det er Tu peux lui demander un coca, un fax, et tu lui dis t'es forhånd der filmer. Ej, det forstår jeg ikke det, mand. Ja, det er faktisk så godt. Det gjorde det. Jeg kigger. Der bliver åbnet spillet. Jeg bare være den slip nu, mand! De vil det gerne. My good boys! Kom!
Takle, kom så! Ja! Godt presset! Vi tager til Frederiksberg. Richard! Tæt! Jeg hører, I var gode. Bare var stolt. Il a donné gratuit? Bon, voilà. C'était à toi là-dessus. Nej, hvis de har, så fejrer det. Je veux que filmer la première mi-temps, j'ai pas envie de faire les deux. Mais fais-le pour 300 couronnes. Non mais je gagne 150 € la première, et comme ça il y a un autre qui filme la deuxième autre. Tu peux filmer moi? Je sais comment faire, j'ai fait tout le temps le basket. Vraiment que je sais comment faire. Si tu dois juste te tenir là, après s'ils vont là, tu le tournes par exemple. Ouais mais faut... Hein? Non mais je vais laisser un autre, ils veulent payer les gens du club. Non, tu sais ce qu'on fait, mec? Toi, juste reste à côté de moi, ok? Quand je filme, on dit que c'est toi qui as fait, gros. Tu comprends? Vous êtes, tu reçois tous les 300 couronnes, tu me donnes 150, 150. Ou sinon, si tu peux le faire comme ça, tu me donnes 100 et tu gagnes 200 couronnes. Non. Allez, mec. Non mais j'ai envie d'aller voir les autres et tout. Mais pour cet argent, tu le fais pas. Combien de temps ça dure la première mi-temps? 40 minutes. T'as pas une poubelle? Ouais, là. Dreng. Okay, guys, it's very good. Ça se voit que ici c'est arbre, c'est la dernière promenade avec les gens. Je te jure, les gens ils auraient fait pour 30 €. Moi je veux jouer. Moi je joue sur 14. C'est quoi 14 ou 10. Si tu veux, c'est les positions, c'est wing. En fait, tout le monde a un numéro. Tout le monde a le même numéro, tu comprends? Non, pas tout le monde. Genre, chaque poste il a un numéro, c'est un game par exemple. Dans ma femme, tu vois? Alors, moi je joue 10 pour l'équipe nationale. Ouais. Ça s'appelle Fly Half. Sinon, je joue 11, 12, 9. Tu vois, le numéro 9, c'est lui qui met le ballon entre les gros. Mais tu vois pourquoi il y a besoin des gros? Je sais, T'as compris? Ouais, je sais. Ouais, il y a besoin de la force. Et les gros sont plus forts que les skinny. Mais ce Anas, il est huge. Pourquoi je joue pas pour les reins? Il est passé là? Oui, il est bon.
Le numéro 16 de Speed, c'est une grosse merde, c'est lui qui fume les cigarettes. Ouais. Mais les bleus, c'est des pros. Tu vois? Mets en story. Mais non, attends, arrête. Mais le fais. Oh, c'est bien fait ça. Ouais. Moi je suis genre un comme il est bon qu'on peut se vouloir faire très rapidement, j'attrape le ballon, je la passe. Non mais tu vois, en fait non. Tu vois, ils sont mec, c'est des monstres. Hvem smutter? Kun dig? Nej, jeg tror ikke, det var ham, men jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg skal til C'est lui de l'espoir. Der må man altså det skal være kontrolleret. Slet ikke med sådan en. Kan man det er jo kastet bolden til det. Hun kastede og vi siger bold. Nej, okay. What? Det er fantastisk at se deres det der Ej, hvor var de også dårlige til at rulle væk. Hold kæft. Det var ikke det, der Melina hun tog sig. Hello, back! Oh, genre mec, il parle putain de ponce. Il doit la tirer là, c'est Marc qui apprend pour l'autre. Il y a 3 points pour eux. Il va la marquer. Tak, Mark. Parce qu'il va la marquer. Ouais. Moi aussi je fais ça pour l'équipe nationale. Oh, ouais. Et là 3-0 pour notre équipe. Ah, ouais, je sais. C'est un dressingskram. Quoi? C'est træningskram. Liga. Quoi? Il n'y a pas beaucoup de monde. C'est qui est en train de faire Ligue E ou Elle vient de commencer la Ligue. Hi, Rob! Thank you, Rob!
Og så løb jeg bare. Nej! Il a tiré dehors exprès ou quoi? En fait, quand tu as une pénalité, si tu la tires dehors, c'est ton encast. Et comme ça, tu gagnes des mètres, tu comprends? Alors, si tu la tires très très loin, t'as la touche tout là-bas, et t'as gagné mais 40 mètres. Faire ça tout le temps? Non, que quand t'as les pénalités. T'es sur frispark. Ce que je parle d'autre, c'est encast, ça. Faut encast. C'est comme football, tu comprends? Pourquoi il a pas essayé de tirer plus loin? Parce que s'il rate, c'est l'autre équipe elle a le ballon et c'est de la merde. C'est des gros malades. C'est des malades, mec. Mec, eux ils te mangent live. Okay, so Joe! Come on, Oh merde. Le numéro 20 et le numéro 20 et l'autre juste derrière, tu vois. Ouais, je vois. Le plat. Numéro 9. Non, l'autre qui. 15. 15, d'accord. J'ai joué en équipe nationale avec eux il y a 2 ans. Hein? Ils ont quel âge? Bien fait ça? Non, ils sont. Je sais pas, Ils sont dans la merde là-bas. Bon, ça, c'est une grosse perche, je peux pas prendre sérieux. Quoi? Mais regardez, tu vois, c'est des malades. Kom Nick, op og hent den, Nick! Annette havde det på. Jeg synes, det er Pourquoi il essaye sur le baiser? Mec, eux c'est des nazis. Le numéro 8 et 6, ça a été mon entraîneur une fois. Le numéro 6, en bleu. Mais regardez, mec, c'est des malades. Kom, Speedy, vores bold! Kom! Ja, vi er til bukserne. Det er bare for at have noget at holde i. Det er sådan, vi skal bare gå med vores bold. Nej, men det fik de to. Det her, de lækker i. Hvorfor er den på overhovedet? Top from the best. Den står. Vines! Set!
Tak, Brendan! Thank you, Brendan! Kom, tak! Godt spillet! Thank you, Brendan! Kom så, drenge! Mec, numéro 16, il y a quelqu'un qui me prend sérieux, on va pas me en train de fumer une cigarette. Quoi? Numéro 16, il y a quelqu'un qui me prend sérieux, le Jaja là. Mais il est pas bon. Il y a quelqu'un qui me prend sérieux. Quoi? Quelqu'un me prend sérieux. Le mec qui fume un Non, mais il est pas bon. Le mec qui fume une cigarette, oh, si tu veux le faire, on m'en cache-le quoi. C'est connerie. Siger der min opsparing. Højt og 10. Hvem sad han sov? Hvem sad han? Det var enten med Lene eller Ouais! Det er okay! Non! Il y a pénalité. Non. Donc il va arrêter là-bas. Non, il y a que. Il aurait pu lui donner une pénalité parce que c'est genre. Il a fait exprès genre de frapper le ballon. Ça c'était bien fait. Sauf la passe, la passe c'était une grosse merde, mais sinon c'était bien fait. Ah, ça fait mal. C'est enculé, va. Mec, moi Allô? J'entends pas par le téléphone. Je suis toujours là-bas. Allez. Du filmer, så får du 150 kroner. Anden halvleg. Anden halvleg? Ja. Okay? Tænk på, hvor mange charader du kan købe. Ja, skal jeg have også brugt til 150, så det er fint nok. Okay, jeg får den første for 150. Ja, du dømmer. 150. Ja. Ja. De er fucking syge hoveder. Altså, prøv at se dem. Jeg svæver de her. De er voldsomme. Prøv at se på dem. Jeg svæver de her. Er det Mads Bjørn, der er 9'er? Ja. Hvad så? Nej, 9'er. Ja, 9'er. Nej, det er 20. Det er Mads Hansen, der spiller 9'er. Christian. Eller I får... Du må ikke sige noget, når han spiller. De er syge. Se deres flanker der, med de der lyseblå, de der sjove. Hvor er de andre? Anders har de. Jeg tror, de går hjem. Hold nu op med det der pis, mand!
De har pressure på nu. De har kun sparket ud. Det er 6-0. Ja. Kom så butter chicken! Hvad? Det skal være game. Kan vi godt høre vores stemmer? Ja. Ja, du kommer. Ja, du. Ja, jeg har hørt, du rører mange gærtes. Kan du komme? Jeg overvejer, hvad det er. Jeg har et foto, bare helt til mit hoved i cigaret. Og så sender jeg til min fag. Joe, stand there! Se om det. There's no space! Come on! Fucking de snakker polsk, mand. Det her Nyprup. Nu er der mål. Så kan han spille indsat, så kommer de andre. De syger. Ham der Jakob. Ja. Han smadrede ham der, Brendan. Det før. Nå, han Benson. Brendan. Nå. Han takler ham lige i ryggen. Har du en udskifter? Ja. Ej, de har flere. Og så har du den høje. Kom nu! Ej, den er dum. Prøv lige at se. Der er den hvide trøje på. Dum, mand. Han er gud, ham der. Sysko. Altså, Jesus. Ja. Fuck. Hvad? Så er det lige, at de sindssygt De har et godt hold. De har spidsen af de her så. Hvad med fuck? Det er ikke rigtig Gucci. Jeg så det her. Hold det gør. Gucci. Det er Gucci. Louis Vuitton. Min bror, der købte det til mig i fødselsdagsgave. Så. Min bror er færdig, eller hvad? Min bror har sit eget firma, sådan der. Ja. Kom! Fang ham! Ja, shit ham! Kommer nu, mand! Vil du være, mand? Hvorfor er det? Zoom ind. Rasmus! Kan du se, hvorfor man det er sjovt at spille? Jeg gad ikke spille. Ja, jeg vil! Og så vil jeg tage sådan et lort. Så kunne der en eller anden fucking kæmpe, der kommer lige på dig. Banker dig nu. Men det der griner, du gør det også på ham. Nej, det er ligesom det her til. Slap af, Victor, slap af. Jeg skal nok løbe med dig ind, hvis det er. Jamen, jeg ved det. Også ham i ryggen. Det var også det lidt, jeg lavede der. Nej. Så bouncede lige. Så landede jeg på jorden. Kom nu. Åh ja. Er du dum? Han hopper alene. Hende den røde hår, hun stod også bare sådan ud. Han er monster. Kom, Schraub! Ja, der var 3 mennesker. Se din monster. Ej, stop! Ja! Jeg tror, jeg gør det samme for nu af. Fordi prøv at se. Han skubber ham, og så fordi ham der, den anden spiller, han slår ham først, så får vi straf. Så jeg gør det for nu af. Det går jeg bare rundt. Og du ved, hvor meget krydser trigger for alt. Jeg er fucking god til at irritere folk. Så kom! Så! I'm right here, bro. Vi ender med at få 30 penalty. Det eneste, hele sæsonen næste, jeg gør det bare spark.
Du har godt spark. Jeg lader være at gå til træning. Jeg sidder bare der, og sparker. Kom igen med at sparke. Start din sparketræning. Jeg skal nok tage slagene. Jeg tror, jeg får brækket ribben og sådan der, men det er fint nok. Bare vi vinder sæsonen. Vi gør det, når vi tager til Frankrig, hvis vi tager til Frankrig eller et eller andet. Hvad siger du med diskus populaps, mand? Du bliver sur nu, hva'? Jeg løfter dig bare, det er nemt nok. Det er ikke for sjov. Er det ikke rigtig svært selv, Luigi? Han har også en ryg. Han løber bare med den stok. 150. 3 dagsparker, så en... Hvem sagde det? Malene, var det dig? Kom nu. Der er fucking mange ud til bødler i dag. Fuck Joe! Come on, Joe. Lad det bounce! Det er godt. Ja, så hopper jeg lige over. Så jeg tager kameraet med mig. Jeg er sådan der, det er fint. Det kan jeg ikke få flip ind ud af ham, der er der sidder. Hvem? Hvem der er den skade? Han er wing. Mark? Ham der, afvæb. Ralo? Ja. Ja, se. Dejligt! Sådan, Johannes. Come on, get somebody off! Ja, tak, man! Se ham der, han er nye af de her russiske politikere. 3, der skyder nu. Discipline, guys! Ja, Chase på grillen! Gå og spis shawarma, mand! Han er ude i 10 minutter, og så kommer han igen. Fang nogle fisk i havet! Det er så fodbold, han skal bare ud i 10 minutter. Ja. Den er god! Fuck! Det er Emil Stabil. Jeg ved ikke, de siger til væk. Hvis jeg går med en startudstilling, så bare mig. Man kan bare tro til regnen, tænker om min startudstilling. De smadrer ham sikkert, hvis han skal prøve at vise noget til træning. Takker de. Hold din gød. Wow! Ikke for sjov i dag. Det er da godt, det gør også folk, danske spiller bedre, fordi så har du set intensiteten? Nej, speed, de fucking intensive. Ja, men altså stadig de her Det var derfor, I stod der og sagde det lige pludselig for sammen. Jeg har sagt, Kom så, Martin! der blev virus ud mig til muligt. Det var Martin, skal det også. Vi har været med. Jeg skal også være dommer på et tidspunkt. Jeg vil gerne være dommer. Se hullet. Jeg er så godt set. Nummer 13, prøv at se, hvor hurtig han er. Nummer 13, det er vores træners onkel. Så det er også ligesom, det var ligesom og I har U18 her, og så har I nogle år i udgang. Vi kommer til jer sidste år. Vi skulle lige have en lille Fuck, hvis jeg skal spille imod hundested, mand. Prøv at se mig. Det der, det er fuld køber, alt sammen professionelt. Jeg får den ikke i gøtten, mand. De stikker den op, helt op, og så ud af min mund.
Hvad står du? Shit. Det var det fedeste. De laver tårdrækning. Jeg kommer til at brække ribben, mand. Og så stå på sejr. Har du set? Du skal se kampen. Det er virkelig Siger der, vi lå med en meget smule, lå bare med 5. Prøv at se, Fæsser, han ikke er ude i CSR i dag. Han er herude. Ja, CSR spiller i mod Frederiksberg. Og så holder de party efter. Det skal med. Skal du med? Så kom vi bare, står jeg bare for. Ja, og så er jeg blevet fandt stige, og sådan noget, men jeg tror sgu da ikke, de havde møde, så der kom op og alt det der. Vi gjorde masser af skørt. Og så løber vi tilbage, ikke også? Og så står alle ud sig, men bare ude for vores dør, og så bliver jeg den der lidt hurtigt. Ja, det var så sjovt. Jeg så på tribunen, det var en tag. Så jeg skrev han gemte sig om hos de små datter, der med den tv. Jeg lavede på tribunen, så det skulle De ville også have puttet mig i øjnene af gamle tæp, så de puttede mig ned i træsbånd. Jamen, jeg kan ikke. Det er jo sjovt. Wow, hvor er andre der flanker. Han flækkede bare sin finger tilbage. Nej, jeg så ikke. Shouting from this side, he was about to reverse a penalty against them for yelling at the referee. You keep them under control, please. Can't afford it. Fucking man-child, man. Human elf. Det var vildt sjovt. Det der gør spændt. Det kom helt sådan over. Han sprang en ishallet. Det er sygt. Just try at the moment forward to just lining up between. Try and get them out of that. Get them in behind. Svæv. Sten han misser. Niels, stå stille, stå stille. Dejligt. Det var bare det, du sagde der. Det er meget Film, ja. Så fuck. Big hit now, someone. Big hit. Big hit! Der er ikke bold nu. Tackler de ham? Tackling him. Wow. Ja. Det er sgu lang tid at se hvad den her halvleg. Ja. Jeg er klar til at tage kameraet. Ja, hvor det er. Den sparker! Hvad fanden? Hvad han ikke sparker for stedet om halvdelen næste gang? Yusuf! Yusuf! Det var bare fordi, at så løber hun ud, og så fint i og Fuck. Hvem er ved på, at han får den over? Hvad skal der ved, mål? Sådan på, at han får den over. Sådan på, at han ikke får den over. klarer det meget. Jeg hakker normalt. Så i den dag. Hey, jeg kan skyde helt derovre fra, jeg hakker lige helt derovre. Og jeg skal ved på, at han ikke får den i. Får det ikke. Hvad er det for noget? Vi ses! Back to Poland! Gå og lav nogle brædder med, mand. Fuck dem. Det er også brædder, hvis det er. 3 gange lykkens gang. Prøv at med den lille drej, han bliver også ked af det. Han er også polak, når han er shorts. Hvor gammel er han? Så må man være polak, når den sidder sådan der. De er syge i hovedet. Det er lige de der hooligans, der slås i Rusland. De er dyr hovedet. Fuck, han er stor ham der i midten der. Ja, han er kæmpe stor. Han hakker i Han spiser dig den levende. Ja.
Han spiser jo han efter morgenmad. Hey, morgenmad! Mec, elle est finie quand la mi-temps? T'as combien de temps? Quoi? Le match il finit le mi-temps. Pourquoi? Il faut que je dois partir bientôt. Tu vas aller où? Je vais en vrai comme ma mère dans le je sais pas, mais par contre tu veux. Jeg tror, der er flere kom for sent til kampen her. Par contre tu veux. Tu viens prendre un mi-temps? Non, moi je vais voir tout le match. Mais en fait, ce que tu fais, tu marches là. Tu vois sur Maps comment tu peux aller à ton but. Aussi, je pense. Ouais, Armand, Nørregårdsvej til Fysler. Ouais, ça aussi. Je me sais la chambre. Mec, ça prend 15 minutes. Det er ikke sikkert. Nej. Kom Martin, kom Martin! Hvad skete der? Hundested scorede. Jamen, hvad skete? Hvordan kommer han igennem? Jeg stod og kiggede på min telefon. Vincent! Kom Vincent, det skal også bare sådan i går. Cocktailmand. Første tackle. Meget. I torsdags. Ja, så spiller over. Mørken og lys. Jeg stopper her. Jeg skal og så pause efter det. Nej, så skrev han kunne ikke lave noget. Ja, det er ikke mig, der spiller om Rocket League. Jeg tror ikke engang, jeg spurgte ham, hvornår han skulle lære mig også. Ja! Så løber du. Du siger bare til. Så siger jeg lige nu så. Og så siger han, ja, men altså han havde Rocket League dag kl. 22. Jeg kan godt lige hurtigt komme forbi. Jeg vil køre frem og tilbage. Og joystick og det hele. Jeg forstår det, jeg spillede Rocket League. Forstår du noget? Ja, jeg forstår det godt. Det er svært. Det er lidt sjovt, ikke? Det er lidt vildt, men jeg har faktisk overvejet det. For jeg har jo ikke noget... Jeg har ikke noget en idé eller noget. Jeg kan ikke engang en computer har det idé. Og så 2.000. Og det der Rocket League, så kommer der det der spændende. Det der med det kommer herud. Bliver du også spiser, Per? Hvornår? Efter. Det vil jeg faktisk ikke. Det vil jeg ikke. Så skal vi måske snakke med det. Fordi han sagde derinde, hvis der var nogen, der... Det sagde han selvfølgelig, da I ikke var der, da vi var dernede. At hvis der var nogen, der skulle spise med, så skulle man vide det, fordi de skulle ud og købe ind. Jeg tror, du kan høre, men vi er ikke så mange. 5 eller sådan noget. Er det i spillet? Ja, men det er blandet jo 16 år. Det er sgu tømme. Den er her! Yes! Så går du i skole. Ikke det vinyl, vi har. Det er ikke stemt fuld perker, kan jeg sige. Halv perkers. Så sådan der... Så sådan, der er måske... Okay. Der er der 40% perker. Så er der måske 40% sådan lørdag, og så er der sådan 20% af almindelige mennesker. Men det er fint nok. Det skulle griner nok de fleste af dem. Hvad? Det skulle griner nok de fleste af dem. Eller omgås. Chikaner, jeg vil omgås med de der lørdag, der kan ikke følge med. De er også griner nok. Sindssygt nogle af de der nørder, der er en af klasserne, hvor mit ven går i, der sidder de bare og laver Rubik Cubes i pausen. Sådan der. Men det er ikke bare en almindelig Rubik Cube, det er alt muligt med sådan en mønster og alt muligt. Vores skole, det er bare totalt strækket. Jeg kan jo fandme ikke gå i skole så meget.
Er der fri 4 hver dag? Nej, 2 gange om ugen. Så er jeg fri klokken. Vores længste dag, det er snart til 20, tror jeg. Vi er fri kvart over 3 2 gange om ugen. Så er vi fri klokken 4 2 gange om ugen. Klokken kvart over 2 gange. Mandag har jeg haft 10-13:30. Tirsdag har 8:15 til 11:30. Onsdag har 8:15 til 15:20. Torsdag har jeg 10 til 15:20. Fredag har 8:15 til 15:20. Det er sådan meget luksus. Vi har så også noget, der hedder 5. modul hver dag, som er sådan en modul efter pausen, så det er egentlig bare en forlænget pause, så vi har en time og et kvarter efter pause, ikke? Det starter ikke. Men det er så også det eneste, det bliver nogle gange til, så nogle gange får en time. Men det er fint nok. Je peux genre aller dire Pierre skal have 220 skal se. Après tu peux jouer franco. Ja. Hvad? Nej, jeg har ikke nogen penge. Man bliver ikke ramt alligevel, så du Ja, du bliver ikke ramt, så du kan ikke. Nej, Zempi. Nej, jeg har det her, det er til resten af ugen. Jeg skal til fest, ikke? Nej, det skal jeg tager en hel pakke til fest. Hvor skal du til fest? Det siger jeg sammen. Hvor skal du til? Isas Brygge. Hvad skal du der? Peter og Zoe. Zoe, Fra skole, ja. Ja? Hun er venner med Emma Fontane? Ja. Hun bor på Isas Brygge. Har du en fest i dag? Ja. Har du en fest i dag? Ja. Sige til, skal vi invitere mig? Ja. Jeg havde prøvet at få Pierre med, så sagde hun, at vi var for mange. Fuck hende. Okay. Jeg føler i studsprøven. Tag det her, mors han har mange. Så hvad er det ikke har? Ja, så han har. Er den filmer den nu? Pierre! Det filmer, hold de kæft, det filmer. Filmer den? Jeg laver den af Rick. Det trykker ikke. Du laver bare sådan der, og så sådan her. Det er zoom ind. Er den filmer den nu? Ja. Okay. Det her, zoom. Ja, jeg ved det godt! Hvorfor råber du? Pils du ham så, ikke? Fjern dig nu, mand. Men der bliver han mega genert. Der bliver han virkelig. Det kan være en eller anden dag, måske. Jeg står nede foran. Upsi! Jeg siger hej. Jo, så skal man ikke ud af den tur. Nedlæg! Slow ball, one more time. Support, Mika, support! One more! Det bliver ikke pænere af det der. Kom så, drenge!
Skal du spise? Nej, det er bare med farverne. Ja. Jo, det kan hun. Det kan hun. Altså, det er Josef Flyveren, det her. Og luk. Pleasure. Venlig. Kom Bello! Hvorfor må vi tage en hurtig straffe? Noget tidspunkt, mand. Nu skal jeg forklare noget. Men jeg vil... Se hvor vi er, boys! Den skal hun også. Men det er jeg tror, det vil handle om, det er også det, der fravejler. Det er det, man får meget med. Så hvis man har ikke... Jo, også. Den hele skål. Brandon, ready to come on as hooker? Johannes, not to the first stop. Now. Yeah, yes, now. Kom nu, drenge! Det er simpelthen det leg! Kom der, fru Jodin! Kom nu, boys! Se hvor vi er! Kom så, drenge! Kom så, drenge! Jeg skal ud der 9. Du skal først gå om 10 minutter. Klar ind! Bronco! Sæt! Hurtigere, boy! Det gør det. Offside! Vi ses. Vi ses. Hold nu kæft, mand! Hvorfor er der ikke selv væk på det? Kom nu, Asger, op! Det skulle være
Det er Aske. Godt, Morten! Ja, det er godt, Morten! Tak, Morten! Dejlig tackling, Max! Kom nu, Martin! Godt, Martin. Niklas! Hvor gammel til for gammel til at være den. Kom så herud. Der er plads her. Skuespillerne, hør på. Det er ligesom at fodbold, der hører her. Hvad for noget? Det er der kommer her lidt. Tag ud af, få det Ja, så lidt doping på der forblikket. Tænd her. Bare ind i åren. Kom nu, drenge! Kom så, Nick! Hvis det er for toppen, så er det også kan skal forsnige det samme. Pierre, hvordan kan man se, hvor lang tid jeg har recordet? Det kan du ikke se. Jeg har også recordet fucking lang tid. Fuck, mine fingre, mand. Lækker, Christoffer. Off his feet! Dan, off his feet! Not on his feet! Ball! Almost big ball on his feet! It's not on his feet, sir! Ja, godt, Mac. Nej, det er Nicholas, try and ask the ref if they can stay on their feet and they're going off their feet over the ball. Next break in play, Nick. Next break in play. There's the colour.
Tak, Niklas! Crouch! Bind! Set! Wide! Well done, Dinas! Come on, guys! You can't! Har vi ikke en 10 til Emil? Emil? Victor! Can you get that back? It's unsafe. Come back behind the line, please. Yeah. Players run into it. It's broken. They might get hit. Okay? Good mind, thank you. Ja, det er præcis. Kommer med den nu. Hvor fanden er 10? Ikke nu, ikke nu. Find the 10! Ja, ja. Ej, jeg havde Hold hjælp. Dejligt, Emil. Kom igen. Så var det træneren. Kommer et time efter. Vi har sparket over 2 gange, hun stod på straffe og scoret og sparket over. Faktisk op og score og sparket over straffe. Og lad os gøre, der skal ikke 30 minutter. Hvor er der ikke? Men de starter altså også selv. Blås og stil. Som er ikke enig for det. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det kender jeg ikke. Det skal Jeg tror, jeg må skrive til hende derhjemme, hun skal hente mig i dag. Kommer jo til hende. Nej, jeg skulle have stået mere.
Det er også igen, altså unge mennesker, hvad er det her hjemme? Det ville have været dejligt. Men han skulle Ligefrem løser jo. Ja, det skal jeg næst, så næst. Jeg spiller jo i Thomas, har du styr på, hvem der skal hjælpe dig? Det var en, du spiller lige pludselig. Så vil starte inden. Jeg løber 3 gange eller sådan noget. Ja, jeg har fået det. Nej. Jeg spiller noget med ham, der også har spillet ud i spil. På i sidste gang. Vi bor tættest på Roskilde, hvis der vi skal noget. Det er også ham, for de går i børnehave med ham. Han har jo spillet her i Stue. Og Frederiksberg. Jeg spillede Frederiksberg, så spillede han har spillet her i Stue. Så hvad så? Jeg blev med børnehaven tit. Hvad med Rune? Vi ligger jo i Roskilde, der ligger vi tættest på. Det er jo det. Men jeg har 2 kommer. Jo, de har også spillet det. Så min bror har 2 knæk, de er stillet. Meget tøvset. Malene, kan du ikke finde Rallo for mig? Jeg tror ikke. Ja. Simone, undskyld. Kan du finde Rallo for mig? Ja. Jo, det har han. Det kan stå der.
Kan du ikke, det er fordi der står 1 minut. Jeg ved ikke om det er fordi at kameraet slukker om 1 minut, eller der er batteri nok, men om det ikke kan holde filmen i mere end det kan. Der står 1 minut i det. Ja. Men hvis det så sker, skal jeg så bare trykke på den her igen? Lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg tror ikke, det der kode er stoppet. Okay. Hvor lang tid er det tilbage i kampen? Ja, der er ikke mere plads i kortet. Sådan der? Ja. Den filmer. Er det slut nu, eller hvad? Der står stadig recording. Jeg havde sendt den til Malte, og så havde jeg overført det. Så har jeg jo sendt en anden på 120, og så har jeg så jeg er lidt forvirret. Vi kørte da ikke taxi sammen. Nej, det er ret. Det er bare den trend. Det er fint. Til slutningen af måneden. Hvad stod der før? Stod der en masse af minutter før, eller?